lille strutmause. Den kan vi jo slå trummen på. Jeg tror også, nej, jeg måske skal prøve at ude i vandet. Men jeg ved jo ikke, hvor varmt det er og hvor koldt. Keep on surviving. Ja, så er du nede. Så er du nede. Det er jo bare pragtfuldt. Det var da lækkert. Jeg var lidt nervøs. Jeg skulle i. Det var jeg, men jeg tænkte med mig selv. Skal ikke.